For nogle virksomheder går det den forkerte vej rent økonomisk. Hvis ikke virksomhedens ledelse får drejet af i tide, kan det være for sent at komme på rette spor. De kommer 5 minutter over 12, hvor de burde have været her et kvarter i 12. Claus Hein er konsulent i det landsdækkende projekt Early Warning, som hører under de kommunale erhvervshuse. Siden starten i 2007 har over 6.500 virksomheder søgt råd og vejledning, fordi de på den ene eller den anden måde har været på vej i den forkerte retning rent økonomisk. Virksomheden har været i krise igennem en længere periode, og det kan være alt lige fra nogle måneder til måske et halvt eller et helt år. De har måske også allerede fået nogle advarsler fra deres pengeinstitut eller andre økonomiske samarbejdspartnere eller fra skat, og de har måske ikke reageret 100% på dem. Og når det så ligesom er sådan, at pengeinstituttet eller skat begynder at trække sablen, så reagerer virksomheden, og så kommer de til os for hjælp. Hos Storm Advokatfirma har advokat Rune Hyllested stor erfaring med nødlidende virksomheder. Han kan ikke genkende til Early Warnings erfaring med krisetegnene hos virksomhederne, men også, at de søger hjælp for sent. Tid og ofte, så kommer folk jo først, når de begynder at have nogle likviditetsmæssige udfordringer. Og der vil et af vores, eller mine opråb eller anbefalinger være, at man begynder at se mere på, kunne man komme før som virksomhed? Hvis man begynder igennem en årrække at have nogle tegn, der kunne tyde på, eller i en periode, på sikkert en årrække, men over noget tid, og have nogle udfordringer, for eksempel, at man begynder at have svært ved at have likviditet til at betale regningerne i den takt, de forfalder. Det kan være, at man begynder at være presset på sit årsresultat. Det er faldende, og hvis man fremskriver den kurve, så giver det underskud på et eller andet tidspunkt. Så ved man jo også, at der kommer noget likviditetsproblem. Begynder man at skubbe nogle regninger, begynder man at have nogle overskridelser af nogle betalingsfrister, begynder man ikke helt at fagregne moms, osv. Der er mange tegn, hvor så er det faktisk allerede der, vi skal sætte os sammen. Faktisk kommer op mod 2/3 af de virksomheder, der henvender sig til Early Warning for sent, og det kan have en stor konsekvens. Jamen det er jo, at virksomheden skal afvikles. Og der har vi et samarbejde med en række advokater rundt omkring i landet, som alle sammen har en erfaring med rekonstruktion og insolvens, og som vi trækker på. Og vi har sådan en fast samarbejde med en række af de advokater, der går på, at det første møde, eller sådan en halvanden møde i det nabolag, det er et møde, hvor vi tager, hvor advokaten tilbyder sin kompetence og prøver på at hjælpe de udfordringer, som virksomheden har. Og hvis man kan se, at virksomheden står i en situation, hvor det er en afvikling, jamen så prøver vi på at indgå et forløb, hvor den pågældende advokat i videst mulig omfang prøver på at komme på banen. Vi skal prøve at rekonstruere den virksomhed, der nu har konstateret, at den måske har et dårligt resultat, men i hvert fald har en dårlig likviditet. Og når jeg siger rekonstruktion, så tænker jeg ikke nødvendigvis den, der foregår i de konkursretlige regler. Vi kan også have en udenretlig rekonstruktion, men formen er jo egentlig for virksomheden ikke så afgørende. Det afgørende er, at man får sat sig ned og ligesom skralde lagen af løgn, og så komme ind til den del af forretningen, der er sund. Fordi du kan jo have haft alle mulige ting, du kan have haft alle mulige lige lasten, der har gjort, at du har fået en høj gæld for eksempel. Det kan være, at det er det isoleret set, der er problemet. Så er det det, man skal have fokus på. For langt de fleste virksomheder, eller i hvert fald for rigtig mange virksomheder, der er det jo simpelthen afvigelser i primær drift, eller underskud i primær drift, eller dårlig primær drift, der gør, at vi begynder at operere med underskud og dermed dårlig likviditet. Så udgangspunktet og omdrejningspunktet for en rekonstruktion, uanset om den indenretlig via skifteretten eller udenretlig, det er sådan set at finde ind til noget i virksomheden, der er sundt. Fordi hvis ikke der er en sund virksomhed inde bagved, så er der ikke noget at rekonstruere, så er der ikke noget at redde, så er der ikke noget levedygtigt. Det er et spørgsmål om overlevelse for en virksomhed, der oplever krisetegn, at der bliver reageret med det samme. Eksempelvis ved at henvende sig til Early Warning eller en erfaren advokat. Hvis man henvender sig rettidigt, så kan man sige, at så har vi en mulighed for at hjælpe virksomheden med at få styr på sine processer, få styr på sin drift og måske få rettet op på sin strategi og sine planer, således at de kan få etableret sig i en ny kontekst og komme videre derefter, og måske også at få etableret en professionel advisory board eller bestyrelse omkring virksomheden. Hvis virksomheden derimod kommer ind i et forløb, hvor vi skal til advokat, jamen så kan det jo i mange gode tilfælde ende med, at virksomheden bliver rekonstrueret. Hvis vi starter derover, vi har det, der hedder en udenretlig rekonstruktion, der er det at blive rekonstrueret, det er noget, der beror sig på
på aftaler. Så der er der, altså, der er worst case jo, at rekonstruktionen ikke lykkes. Man kan ikke aftale sig til rette med sine kreditorer. Best case er jo, at man får lavet en ordning med sine kreditorer, og måske får styr på sine processer og sin drift osv. Og så kan man jo drive sin virksomhed sundt videre. Hvis man bliver nødt til at tage den indretlige rekonstruktion, så kan man så en lidt firkantet sige, at så kan den komme ud af det, at man bliver rekonstrueret, eller så kan man jo også gå konkurs. Jeg plejer at sige, at det er en bil uden bakgear. Det er et rum, du går ind i, der du kan ikke komme ud igen af den dør, du kommer ind. Så altså enten rekonstruktion eller konkursbehandling. Og der er klart for, at det er klart, at hvis du indleder en formel indretlig rekonstruktion, så skal du være bekendt med de udfald, der er. Modsat så er det også der, hvor at vi kan for eksempel have en tvangsakkord af noget gæld, eller en tvangsakkordering af noget gæld, hvis et flertal stemmer for det. Så der er også nogle flere muligheder i det, men det er klart, sådan set fra virksomhedens synspunkt, er det også en risiko, for det kan være, at det ikke lykkes at lave rekonstruktionen. Og vi ser for eksempel nogle gange, at det ikke er muligt at have likviditet i rekonstruktionsperioden, og så kan det jo af den grund også blive faktisk umuligt at gennemføre en rekonstruktion, for man kan simpelthen ikke overleve i rekonstruktionsperioden. Hos både Early Warning og Storm Advokatfirma står erfarne folk klar til at hjælpe virksomheder, der oplever krisetegn.